Med blandede følelser af at lave den her video. Jeg tænker, at det skal ud, og det skal tales om. Jeg har lige fået at vide, at Jannika har fået fælles forældremyndighed. Og jeg er chokeret. Fordi for det første, så har han ikke set sit barn i 5 måneder. Han har ikke spurgt til sit barn i 5 måneder. Han har truet med at slå Kyle, mig og min mor ihjel flere gange. Han har jagtet mig rundt i huset med Kyle på armen, uden overhovedet at ænse Kyle. Og jeg forstår ikke, at man i Danmark ikke lytter til børnene. Og jeg forstår ikke, at man ikke i Danmark ikke lytter til forældrene, til mødrene. Jeg forstår ikke, hvordan man kan finde på at kaste et barn lige i armene på en voldsmand. Det er fuldstændig grotesk. Altså, jeg synes, det er sindssygt. Og det bekræfter mig bare yderligere i, at det valg, jeg har taget, det har været det rigtige. Jeg kunne aldrig nogensinde finde på at tage til Danmark velvidende om, at mit barn ender i armene på en voldsdømt mand, som har truet med at slå mig ihjel. Jeg forstår det ikke. Jeg forstår ikke, at Danmark er blevet til et land, hvor at man tilsidesætter børnene og tænker på forældrene frem for børnenes behov. Jeg forstår ikke, at man blindt lytter til en psykopat, der sidder og hælder vand ud af ørerne, og puha, hvor er det slemt, og hvor er det bare forfærdeligt for mig. Ja, du kunne bare have lavet værd med at tæve 5 mennesker, og du kunne bare have lavet værd med at prøve på at kvæle 2 mennesker. Du kunne have lavet værd med at jagte din søns mor rundt i hele huset, og tro med at flække skallen på både mig og barnet. Du kunne have lavet værd med at true med at slå dit barn ihjel, fordi du var frustreret. Jeg takker til Gud for, at jeg er kommet herover. Og at man herover rent faktisk ser for børnenes behov, frem for den voldelige forældres behov. Herover er der et system, hvor at mændene ryger ind og sidder i spillet i flere år, for at forsøge at kvæle folk. Det er morforsøg. I Danmark, der kan man ikke engang få et tilhold. Jeg synes simpelthen, at jeg er virkelig chokeret. Altså, jeg er så chokeret over, at Danmark er blevet til et land, hvor at man støtter voldspsykopater og glemmer børnene. Jeg har lyst til at kaste op over det. Jeg får virkelig lyst til at, når jeg ser på mit lille barn, der ligger trygt og sover, og jeg tænker på, at hvis det stod til Danmark, så skulle han i armene på en voldsmand, så skulle han hjem til en far, som har troet med at slå mig ihjel. Jeg synes, det er noget svineri. Jeg synes virkelig, det er noget svineri. Og så kan I sidde og klappe i jeres hænder, lige så tosset I har lyst til, lige så meget I har lyst til. I don't give a fuck. Jeg vil skide på jer. Og det mener jeg sådan helt dybt inden for mit hjerte af. Fordi om jeg så skal bo i et jordhul til den dag, jeg bliver gammel, for at beskytte mit barn, så gør jeg det. Jeg vil til hver en tid beskytte mit barn. Jeg vil til hver en tid lytte til hans behov frem for farens behov. Og jeg er så rasende på de mennesker, som har siddet og underrettet kommunen om at uden overhovedet at kende mig. Fordi det kan have været en del til at gøre, at han har fået fælles forældremyndighed. Jeg synes, det er noget svineri. I burde kraftedermame skamme jer. I burde skamme jer til I ligger i graven. Det burde I. I ødelægger et lille barns liv. Det er at ødelægge et lille barns liv. Lille uskyldig barns liv. Fordi I synes, det er fedt at få noget drama ind i jeres liv. Fy for satan, mand. For helvede, hvor er det bare noget svineri. Jeg er så glad for, at jeg er kommet væk fra det elendige lorteland og det elendige folkefærd, der kalder sig for... Jeg er så rasende lige nu, så jeg har simpelthen ikke nogen ord for det. Tænk at lade det gå ud over et lille barn, at I skal have noget drama i jeres ynkelige, lusede, klamme, lorteliv. Fuck, hvor skulle I skamme jer, og fuck, hvor jeg håber, at jeres børn hver en bliver fucking fjernet fra jer.
fordi Gud vil fortjene det. Jeres børn, de fortjener ikke nogen forældre, som har så fucking travlt med, hvad andre folk de fucking laver. Så de... jeg synes simpelthen... Jeg er nødt til at stoppe den her video nu, fordi jeg kan mærke, at jeg bliver rigtig sur. Jeg bliver så vildt, så jeg bliver rasende. Jeg bliver virkelig... Jeg synes virkelig, at det er noget... Jeg synes, det er forfærdeligt. Jeg synes, det er forfærdeligt, at man ikke ser på barnets behov, men at man i stedet for vælger at se på en voldsmands behov. Og at man i Danmark har så pisse travlt med alle andre, i stedet for at passe ens eget lusede, ynkelige, dorteliv. Fy for satan, mand. Jeg håber kraftedeme, at I kommer til at rådne op i det lille skodland, så... De andre bliver fri for jer, mand. Fy for helvede, altså.